husk, at du kan finde vores seje merch inde på robinsamse.dk. Hey, vent på mig! Hej folkens! Velkommen til Tower of Hell. Jeg sidder og kribler lidt i bukserne, fordi jeg er kommet til brun land heroppe. Og det er ret højt i den her. Ja, og alle os andre, vi sidder fast i rødt land. Ja, og... Hvordan håber man det? Jeg forstår det ikke! Jeg sidder og er sindssygt nervøs, og det værste er, der under et minut tilbage. Jeg er allerhøjst, og jeg er ikke kommet til målstregen endnu. Fejl, og jeg falder. Prøv at se mig, hvor højt op jeg er. Og så har vi Robin, der sidder hernede, og sidder og ser på et... glorificeret DVD-logo, basically. Det er nærmest DVD-logoet. Altså, det er meget spændende. Hvad ser du på DVD-logoet? Ja, der er underholdning for hele familien her nede i bunden. Så der er underholdning til dem, der taber. Oh my god, jeg er ved at vinde! Nej, hvad var det her for en udfordring? Kan jeg nå det her? Du har ikke lang tid til at nå det, i hvert fald. Kan jeg nå det her? Oh my god. Du har... Oh my god! Men gjorde du det? Det tror jeg! Nej, vent, jeg er stadig oppe i hvid. Der er jo kun 2 sekunder tilbage. Når jeg det? Oh my god, jeg er oppe i tør... Nåede jeg det? Nåede du det? Jeg ved det ikke! Men ved du hvad, det gør ikke noget, for nu er der en ny udfordring! Jo, det gjorde noget! Jeg var jo ved at vende sædet! Ja, men nu er der en ny udfordring, Søde, så nu skal man se løje. Nu er det turen til min tur til at vinde også. Der var en af jer, der vandt i hvert fald. Jeg tror ikke, det var mig så, fordi han var foran mig. Var der kun én vinder? Det tror jeg. Er du seriøst? Jeg så døren lige foran mig. Jeg havde endelig klaret en udfordring. Helt selv, uden hjælp. No cap. No cap. No et eller andet. No osteklokke. Ja, ingen osteklokke. Hvad er det her for en osteklokke? Den her bane minder mig lidt om sådan en osteklokke. Jeg tror, jeg stod på den. Nej, det gjorde jeg bare ikke. Det var mega nemt, og så falder jeg ned. Hvorfor er jeg så dårlig, mand? Hvorfor er du så dårlig, mand? Hvorfor er jeg sådan en osteklokke, mand? Hvorfor er du sådan en osteklokke? Oh my god. No, jeg var lige ved at tænke, at nu elsker jeg Tower of Hell igen, ikke? Og så... Jeg tror, jeg vil elske Tower of Hell, og så jeg døren. Ja, og så går det bare galt, ikke? Og det er det, der sker jo med de her spil her. Undskyld. Det kom fra hjertet. Ja, det gjorde det virkelig. Det var næsten også lige ved, at det var mit hjerte, der var ved at stoppe der. Jeg var lige ved at få et hjertestop der. Det var... Åh, kalder du mig en hjertestopper? Hvad? Ja, det er... Jeg er ikke hjerteknuser. Jeg er hjertestop... Hvad? Undskyld. Det vil du lyder som. Det lyder som en ballon, hvor man laver den der... Nej! Hvad mener du? Det lyder som en ballon, der... Oh my god, prøv at se, der er allerede en deroppe i etagen lilla. Oh my god, det er en svær en, den her jo. Nå. Hvor mange skal man lige hoppe i den der med pomfritterne? Forresten, jeg ved ikke, hvem af jer derude, der hele tiden anbefaler os at spille Tower of Hell. Jeg hader jer for det, men tak for det. Altså, det er meget sjovt, men... Der er altid nogen, der vil have, at vi bliver sure. Nej! Yeah! Lige præcis, er du seriøs? Lige præcis det, Siske sagde. Jeg kom op til den grå, ikke? Og så lige præcis, hvis du ikke ser dig for, når du hopper op i den grå, ikke? Uh-huh. Så hopper du direkte op i sådan en, der slår dig ihjel. Oh. Du hopper direkte op i den, hvis du ikke passer på. Den grå, er det ikke den der? Det var ikke den, jeg var i tidligere. I see. Du hopper direkte op i en, der slår dig lige præcis ihjel, ikke? Nå, hvad er det nu? Der er altid nogen, der siger, at man skal shift-lock. Shift-lock? Ja, der er altid nogen, der siger, at man skal shift-lock sit view. Men jeg ved ikke, hvordan man gør det. Jeg føler mig som en boomer. Hvordan gør man det? Hvordan shift-locker man? Hallo? Hvordan shift-locker man? Oh my god. Hvorfor er der så toget her? Lige pludseligt. Shift-lock switch. Oh my god. Oh my god, hvem har lagt tog i banen? Oh my god, det er en ting. Er det løgn? Er det noget, der gør spillet nemmere? Men hvad? Hvad er der sket med banen? Jamen, den er blevet helt toget. Det er en helt anden bane. Jeg er fandt nu! Men er der en, der har... Der er en, der har købt helt vildt mange... Krudtgas. Ting. Der er også noget, så du kan løbe hurtigere. Der er også invisibility. Hvor meget er folk lige brugt? Vent, har banen ikke lige ændret sig? Jo, nu er du... Du kan ikke dø. Hva? Det er fordi, personen, der er en person, der har sat ability på, så man er udødelig. Hvor meget har en person lige brugt? Okay, jeg ved faktisk, det der shift lock, der det er faktisk nice nok. Hvordan gjorde du det? Inde i Roblox-menuen, så kan du bare trykke på shift, og så skifter den sådan... Så laver du sådan en sigtekorn ind i midten. Oh. Jeg har aldrig set det der før. Og sådan rigtig game mode. Okay, så det skulle åbenbart hjælpe en med at så vinde de her kampe. Ja. Ved du hvad? Oh my god! Jeg hader det spil! Jeg følte hele vejen ned! Oh my god, det er fordi en har købt, at der er en ekstra bane. Er du seriøs?
Hvorfor er I så under ud? Hvorfor har I købt en ekstra bane? Det betyder jo, at jeg troede, jeg var helt vildt langt op. Nej, det var jeg ikke. Jamen, yeah. Så er det godt, at tiden løber så hurtigt. Men jeg ved faktisk ikke, om jeg synes, at shiftlock hjælper mig. Jeg synes faktisk, det gør det mere besværligt for Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror, jeg er altid bare vant til at holde højreklik ned. Jeg var endelig på vej til at kunne gennemføre bane. Ja, det var så ikke så godt. Ved du hvad? Se, så er det godt, at nu er det nu. Nu er det nu, det hele sker. Nu er det nu. Det her, det er vores bane, hvis det er nu, vi vinder. Oh my. Jeg sagde til dig, det er vores bane nu, det er nu, vi vinder. Ja, det er det. Det er nu, vi vinder. Om der er en, der har gjort dig... Er der mere tid? Åh nej, det er alt for tidligt. Hvorfor køber de ekstra baner? Hvor meget bruger en eller anden lige nu? Hvorfor skal der være røg? Nej, man falder igennem! Hvem har sat den her til 8 minutter? Er I seriøs, bror mand? Ja, så smæk. Nej, det er løgn! Jeg var lige ved at sige, smæk klar den, og så taber jeg! Nej, jeg var... Yeah! Jeg vil klare den. Oh, no. Jeg havde allerede det her. Især fordi, hvem har gjort det tåget? Jeg forstår det heller ikke, hvorfor. Sisk, jeg er blevet blå. Hvorfor er det simpelthen tåget? Hvorfor er jeg blevet blå? Sisk, vi er blevet smøl for. Hvorfor er jeg blevet en smøl? Er det her lyd som smøl? Oh my god. Nej! Oh my nej! Oh my nej! Jeg håber, I alle sammen synes, det er mega sjovt at se os blive tortureret i det her spil her. Det håber jeg virkelig, det bare er det sjoveste nogensinde at se os bare være monster dårlig. Jeg vil klare det her, Jeg skal... Og det værste er, jeg var ved at gennemføre en bane, og så gik tiden. Jeg var op. Jeg så døren foran mig, jeg græd og højlede. Nej, det gør jeg ikke igen! Oh my god. Hvad gjorde du igen? Jeg faldt ned igen. Nå. Kan I ikke bare klare banen? Jeg prøver jeg så. Jeg kan ikke klare det her, hvor så, er der jeg så... Jeg vil lade vente jer! Nej! Jeg glæder ned! Nej, det gjorde jeg også! Ej, der er faktisk tv. Jeg glæder også ned. Jeg glæder ned til tv. Ej, det var ærgerligt. Jeg glæder også ned. Jeg lavede også bare sådan en... Yup! Oh, no. Nej! Jeg sidder bare og ser tv. Mens jeg har skiftet farve. Sidst, du blokerer for tv'et! Oh my god, sød, det er perfekt. Ja. Vi har simpelthen, vi har dig, vi har Chili Boba Tea, vi har på spyd, og vi har mayo. Yeah! Hele familien er samlet. Familien er samlet foran tv'et i dag, fordi vi kan ikke finde ud af at klare en op. Okay, jeg bliver nødt til at prøve igen. Jeg bliver nødt til at vise, at jeg kan klare det her. Fordi jeg var langt, og der er jo trods alt en masse buffs på. Der er så også en rigtig irriterende... Kunne det måske hjælpe, vi måske havde en bane, der ikke var så tåget? Det var rigtig dejligt, hvis der ikke var prutgas i banen. Det vil jeg faktisk sætte rigtig stor pris på. Ja. At vi ikke skulle arbejde i en prut. Jeg har faktisk ikke lyst til at gå rundt og skulle arbejde i en prut. Jeg har nemlig heller ikke lyst til at arbejde i en prut. Helt ærligt, det er vådt. Også fordi, at så har personen også købt sådan, så der er en ekstra bane nede i bunden. Sådan, vi skal ikke have ekstra baner. Jeg synes faktisk, det er helt fint med den mængde af baner, der allerede var. Ja, jeg kan ikke se noget lige nu. Altså, jeg skulle tro, jeg ikke havde briller på. Nå, lige nu. Så er det pomfritland her. Sådan der. Så nu må jeg lige... Så er du i pomfritland? Nu må jeg hellere lige gøre det. Jeg vil også gerne til pomfritland. Åh nej, så kommer jeg over til sandycubesne igen. Sandycubesne? Ja, det er sukkerknallerne. De ryster helt vildt, når man hopper på dem én gang. Okay, nej, det er løgn! Der var en platform over mig! Nej! Godt, så er jeg også i pomfritland nu. Hvad er pomfritland? Den røde, tror jeg. Er det ikke pomfritland? Næsten. Nu er jeg også ved sukkerknallerne. Ja, de der bevæger sig, når man hopper. Ja, de er mega træls. De bare snakker... Mega irriterende. De er sygt... Det er faktisk nogle ret gode lydeffekter. Det er faktisk en god lydeffekt. Jeg kan 100% godt forestille mig, hvad det er, de gør. Okay. Så er der sukkerknaller. Du er en sukkerknald. De der forsvinder, er vildt svære. De der forsvinder? Åh, du er ikke kommet til dem. Hvad for nogle forsvinder? Der er nogen, der forsvinder. Og de er meget svære. Og nej, det gjorde jeg ikke igen! Det er det samme sted! Nej! Jeg har så mange følelser lige nu. Det er det præcis samme sted, jeg faldt ned og så. Hjælp. Jeg vil rigtig gerne hjælpe dig, men jeg vil også gerne hjælpe mig selv. Jeg vil bare gerne gennemføre en. Jeg faldt ned på det præcis samme sted. Og jeg har jo ikke tid til at nå det, har jeg. Dagen i dag er dagen, hvor vi gennemfører dem. Ja, dagen i dag, det er dagen, hvor jeg beviser, at jeg er den bedste person til at spille det her spil her, og det... Det her, det burde være min bane, det her. Hvad er det her? Nej, det er det! Nej!
Ej, det er løgn. Åh, nej. Det er to gange, de her ting her. På én gang. De er lige efter hinanden. Undskyld mig, men hvordan er en allerede nået over til rød? Det er løgn. Jamen, det er, fordi jeg var også ved at gøre det, og så fejlede jeg også bare helt vildt meget. Og det... Ej, hvor du fejler meget, Sisk. Du fejler helt vildt meget. Ja! Den er sygt i tænder, den her bane. Jeg kan ikke engang komme igennem grønnen. Det var ikke, det her skulle være min bane, ikke? Ja, den er i hvert fald grøn, altså det. Og den næste er blå, så den næste er faktisk din bane. Det er værst, jeg var næsten ved at klare den first try, men Seriøst? Åh, nej! Okay. Hop. Nej, hop. Nej, det gjorde jeg ikke! Oh my god. Oh my god. Jeg er endelig kommet igennem grønnen. Der er håb for menneskeheden. Okay. Puh, jeg troede, det var en blå, du var kommet igennem. Jeg er så glad for min bedrift, jeg har opnået. Nej! Jeg synes altid, det ender med, at man bliver mega god til at lave dem, når det er for sent. Ja, præcis. Nej, det er løgn. Det er løgn! Oh my, jeg var på den forkerte side af den der pæl der. Og det gjorde, at jeg faldt ned. Jeg havde lige klaret den blå, ikke? Når du kravler op af en blå, ikke? Jeg kan lige så godt advare dig på forhånd. Der er en pæl. Hvis du hopper direkte ind i pælen, så ender du med at komme forkert ind. Og så kan du kravle op. Altså, jeg holder mig ved grøn. Jeg kan faktisk godt lide, du ved, farven grøn. Så jeg har valgt at beholde mig selv over ved grøn. Jeg har faktisk ikke brug for at komme højere op. Nej. Jeg har ikke brug for at komme højere op. Jeg har det fint med bare at være i grøn. Ja, det er fint. Helt, jeg kan faktisk godt lide farven grøn. Det er helt fint. Det er faktisk rigtig fint. Ja, se. Nu er du det samme problem, som jeg havde. Ej, er jeg stuck? Ja. Ja, det er lige præcis det der, jeg mente. Hvor er platformene? Tror du ikke bare, de kommer og spawner? Nej, hvad? Hvad skete der? Hvordan, den platform kommer der aldrig frem. Oh my. Hvorfor skal det altid være? Hvorfor skal det spil altid være sådan, så der kommer sindssygt svære baner lige i starten? Og hvorfor skal vi absolut få det der low gravity der? Det gør det faktisk næsten sværere, fordi man overvurderer sin hop. Altså, Tower of Hell er en af de spil, hvor man ligesom skal have lært at meditere. Ja, det skal man godt nok. Altså, det er sådan et rigtigt, hey, pas på blodtrykket spil. Det er en af dem, hvor du lige skal meditere, inden du går i gang. Tid til at koncentrere sig. Jeg skal nok klare den. Jeg skal bare følge dig. Jeg kan se din pink tile-ting. Det var den, jeg skal følge efter. Det er faktisk sødt, du har fået pink. Har du selv købt den? Ja, det er ikke nice. Den er faktisk mega cute. Der er lidt swag, ikke? Ja, se, du gjorde det også, hva'? Se, vi har gjort det! Vi er heroppe! Ja! Okay, hvad gør vi så nu? Ja, det er det der problemet, fordi det er switching sides, hedder den. Men du kan se, det er sådan, som den kommer sådan en platform. Oh. Og så skifter den side. Skal man så... Hvaaah! Oh my god, det er da svært! Hvem har købt mere tid i den her? Hvem skal have... ingen lommepenge i den her måned? Det er da sindssygt svært! Det er sådan, men lige snart den forsvinder, så skal du hoppe over på den anden side. Det er da sygt svært! Jeg kan ikke engang finde ud af... Altså... Kan vi ikke bare få det? Jeg NEJ, jeg mener... Okay, ja. Det gør jeg ikke igen. Vi har ikke tid alligevel. Der er kun 3 minutter, så det kan jeg ikke. Copium. Og tiden går rigtig, rigtig hurtigt. Copium, vi ved. Bare lige en fuld... Åh, det er lidt copium der. Lækkert. Nu sker det. Den starter med grøn igen. Nej, der er endnu flere. Ej, det er endnu en samlebåndsbane. Okay, den er ikke så slem. Er den ikke det? Det siger du nu. Okay, den var ikke slem. Er du sikker? Nej. Nå. Okay. Ned på samlebåndet igen, okay. man skal hoppe helt fra kanten. Ej, det er du værd! Okay. Man skal hoppe helt fra kanten. I get it. Og så skal man hoppe på de her. Se, nu kunne vi godt bruge... NEJ! Jeg kom til at gå for langt! Okay, Sammy. Hold modet. Se, nu kunne vi godt bruge low gravity. Ja. Der har det været praktisk lige der. Nej, er det sådan en... Er det her en, hvor det kræver... Hvor man kan shift-lock, og det vil gøre det bedre? Det ved jeg ikke. Ej, det her det er da svært hop. Hvordan laver man det her hop?
Ja, jeg vil ønske, jeg skulle op og lave et svært hop lige nu. Jeg er nede i bunden igen. Jeg kan ikke finde ud af at hoppe! Oh my god, man skal da lave verdens sværeste hop! Den er mega troll! Jeg elsker den her. I swear, man skal lave verdens sværeste hop. Nogle gange er jeg glad for, at vi ikke har... Vent, hvad? Hvordan laver man den? Er det ved den grønne? Yep, du har også opdaget den. Men skal du hoppe ud siden og så op? Det tror jeg. Hvordan? Men du må ikke gøre det i hjørnet, for så falder du ned ligesom mig. Hvad? Der er en, der allerede er ved at gennemføre det. Ha? Okay, der er bare shift lock nemmere. Seriøst? Ja, meget. Jeg kan ikke huske. Nej, den der kommer efter. Det er den samme grønne som sidste bane. Åh, den er ikke. Okay, den er til gengæld god til nu. Faster movement. Nej, det er løgn. Åh, hej søde. Hej søde. Hvordan shift-locker man nu? Tryk på shift. Gør jeg det nu? Jeg kan ikke finde ud af, om jeg gør det. Hvis du trykker på shift en gang, du er ikke i tvivl. Der kommer nærmest en sigtekorn ind i midten. Det gør der ikke ved mig, der var min mus. Så har du ikke shift-locket. Åh, jeg har slået det fra! Oh my god, så nu. Så der, okay. Nu er du shift-locket. Okay, nu burde jeg kunne gøre den godt. Jeg gør det ikke lige det her hop. Jeg kan også se, den gør det faktisk noget nemmere lige præcis den bane der. Seriøst? Ja. Okay, jeg skal have testet det. Jeg skal se, om du lyver for mig eller ej. Okay. Så det her, den hedder faster movement. Okay. Nå. Lol. Jeg troede, man skulle bevæge sig imens. Jeg har ikke regnet med, det bogstaveligt talt bare en platform, du bare stiller dig ovenpå. Hvad mener du med shift-lock hjælper mig? Du gjorde, hvad jeg faldt ned. Du skal bare stille dig og kigge mod platformen. Det gjorde jeg også. Og så bare hoppe bagud. Det gjorde jeg også. Jeg åbenlyst ikke. Jeg var ved at blive skamt igen. Jeg er oppe. Du er højt op. Nej. Hold op. Hvad er det her for noget? Nej. Hvad er det her for noget? Svært noget? Nej! Jeg kan ikke se din farve i stedet for noget. Nej, hvor var det svært. Jeg tror på dig. Jeg så det med mine egne øjne. Kunne man have gået på det? Jeg så det med mine egne øjne. Kunne man have gået på det der? Var det min egen skyld? Og kunne man bare have gået? Jeg tror, det er altid ens egen skyld. Nej, det er det ikke. Nej, ikke altid ens egen skyld. Så hvis der er én ting, man har lært, så er det aldrig ens egen skyld. Aldrig. Aldrig ens egen skyld. Nej, det er altid, det er en konspiration. Det er altid andres skyld. Det er den onde Roblox, der har sat sig sammen om, at det er den onde grev Roblox, som har sat sig for, at Robin Samse må altså ikke vinde en bane i Tower of Hell. Jeg tror også, det skal være at blive bims, folkens. Vi kommer til at blive mobbet for det her. Det er sandt. Jeg lavede det der hop igen. Der er en grund til, at vi ikke laver parkour i Minecraft og sådan noget. Fordi det er vi ikke særlig gode til. Der er en grund til, at jeg ikke kan lide parkourbaner. Parkour. Det værste er, der faktisk ikke nogen har gennemført det endnu. Er det ikke? Det gjorde jeg bare ikke. Oh my, nej. Vi er stadig ved blå land. Jeg er ikke ledet ned endnu. Okay, jeg er ved sandfarvet land. Ja, men hvordan klarer man den? Ja, se, det er jo så det, der er det gode spørgsmål, for det var der, jeg faldt ned. Jeg tror, jeg ved det. Nej! Jeg tror, jeg ved det. Det så du ikke. Okay, hvordan... Nu kunne jeg godt bruge mere tid. Hallo? Okay, så den der op. Hvad prøvede du at gøre? Jeg prøver også at gå den modsatte vej, og så hoppe væk fra den der platform ting. Okay, så du prøvede at hoppe? Ja. Nej, det gjorde du lige pludselig forsvandt. Er jeg en møbe eller sådan noget? Hvorfor? Jeg så, du forsvandt fra mine øjne. Er jeg sådan en eller anden møbe eller et eller andet? Ja, altså, hvorfor valgte jeg at gøre det der? Af alle ting, jeg kunne gøre, så vælger jeg at gøre det der. Men kender du ikke det med, at man nogle gange bare gør nogle ting, hvor man er sådan, hvorfor gjorde jeg det her overhovedet? Ja, hvor man også bare med det samme. Du ved allerede, det er forkert. Ja, du ved i dit hoved, du har gjort det forkert, og alligevel gør du det. Man ved bare, ja, det var ikke rigtigt. Jeg har allerede forkert. Du ved det med, at man bare sådan trykker for... Oh my god, okay, jeg tror, den er med to... Åh, men så kan også der en, der købte mere tid. Ej, jeg havde lige sat mig ned for at være sådan, ikke nå. Du var klar til at se TV. Jeg havde allerede sat mig for at se TV, og jeg havde allerede tænkt, at nu ser jeg bare tiden af den, ikke? Fordi jeg har ikke brug for... Jeg kan ikke nå det alligevel. Og så er der mere tid, og så er sådan, men så kan jeg jo godt nå det. Så nu kan jeg jo ikke give op. Sådan, jeg kan godt give op. Jeg er god til at give op. Husk, den bedste måde, man koncentrerer sig på, det er, hvis man åbner munden. Så nu åbner jeg munden.
Ja, man skal sluge fluer, ikke? Ja. Og sluge fluer lige nu. Jeg har hørt, at fluer, de giver god koncentration. Det er proteinsøde. Åh, nej, det gjorde fluer jeg ikke. Fluer er protein. Nå, okay, puha, i det mindste fald er jeg ikke hele vejen ned. Ej, det er løgn. Jeg har lige brugt, haft så meget tålmodighed. Okay, da du faldt ned, ikke? Prøvede du bare at gå, eller prøvede du at hoppe? Ja, jeg kom til også at lave et meget, meget dumt hop. Okay, så du prøver i blå land. Det var i blå, jeg faldt. Det gjorde jeg bare ikke. Jeg laver dumme ting lige nu, søde. Ja. Jeg tager dumme beslutninger. Nej, det gjorde jeg da ikke! Nej, jeg skulle bare vente. Hvis jeg havde ventet, så havde det ikke været noget problem, så jeg kan det. Oh my god, jeg vil have tabt tålmodigheden. Sami, tag dig sammen. Robin, bare råber. Det skal nok gå alt sammen. Ja, du skal nok klare det. Bare roligt, der er ingen andre, der har klaret banen endnu. Så det er helt i orden. Du kan stadig nok blive nummer et. Du er kommet højt op. Bare gør, ligesom de gør de olympiske lege, når de skal lave det der shooting noget. Okay. Bare se cool ud. Jeg er her igen. Okay. Du er her igen. Og så ikke hoppe med det samme. Der er vent under et minut tilbage. Vent på platformen, selvom det er tiden, den er knap. Hej, søde, der er under et halvt minut tilbage. Klarer du den? Ja, det er gør jeg. Er det noget langt? Kan du... Oh my god, lad være at stoppe. Sådan der. Jeg er nødt til at tage nogle shortcuts. Jeg er ved sidde den der. Sidde der, så kun et halvt minut. Jeg er ved den der igen. Okay. Nej. Det er mega nederen over for dig. Jeg har alligevel tabt. Nå. Det har du også. Jamen, jeg står lige så fint. Jeg håber faktisk på at høre et voldsomt skrig fra dig. Ej, har du set TV'et? Ej, der er sådan en... De nærmest sådan... Øj, tror du nogensinde, den rammer begge kanter? Det er ligesom at kigge på DVD-logoet. Det er så spændende. Det er det mest spændende, der er, ikke? Sød, ikke også, Magnus? Det er så hygge. Og Amalie, Musa, Eva. Jeg bliver nødt til at gennemføre det den her gang her. Okay, nu gør vi det. Twisted uphill battle. Hvorfor starter vi altid med grøn? Altså, jeg kan godt lide det, men... Jeg føler bare, at de grønne, det er de svære baner. Ej, jeg hader de her baner, hvor man skal lave de der skidehop. Nej, jeg kommer aldrig videre. Men det er som, jeg sidder og tænker, ej, nu kan det altså ikke blive en værre bane. Nu burde jeg kunne klare den, og så kommer der bare en svær bane igen. Jeg er faktisk nysgerrig, ikke? Har man egentlig mulighed for at, du ved, sådan, gå lidt langsommere? Det er et godt spørgsmål. Jeg har ikke set, at... Det er fordi, at man kan godt stå ude i kanten. Jeg synes faktisk, det kunne faktisk være rart, hvis man kunne gå langsommere, når man skal lave sådan nogle hop der. Der kunne jeg faktisk godt savne, at det var en mobiltelefon. En mobiltelefon? Ja. Sådan, så du ved, har en analogstik. Ah. Der kunne faktisk være rart lige at kunne sådan, du ved, bare trykke mindre på tastaturet, og så komme nemmere frem. Det kunne faktisk være mega nice i det tilfælde. Åh nej, det her, det ser færdigt ud. Det er... mega svært, det her. LOL, L111822. Jeg håber også, at du er lige så god som mig nu til det her. Nå, jeg kan ikke engang komme op i grøn. Er du seriøs, bror? Nej, det gjorde jeg ikke. Oh my god, det var... Nej. Altså, grøn er ikke så slem igen. Jona! Du skal bare stille. Jeg kan ikke engang få stille. Du skal bare stille. Du skal basically stille på kanten. Jeg hader baner, hvor man skal stille sig lige i kanten. Ja, vel bare en god omgang klassisk oppi, hvor man bare skal hoppe og vinde. Ja, så det vil ikke være helvedes tårn, hvis det ikke var fordi, at det... Nej, det er virkelig helvedes tårn, det her. Jeg skulle lige se, om du var kommet højere op. Men jeg synes, jeg kunne se... Nej! En lilla spike, der faldt. Du har ikke set nogen lilla spike, der falder ned. Jeg skal give dig lilla spike. Okay. Ej, det er løgn. Det er mere den næste her. Den er lidt irriterende, hvis det er sådan en, hvor man skal vente. Så du fortæller mig, at det, jeg er i gang med lige nu, er ikke svært? Ja, yeah, pretty much. Okay, så er den anden umulig for mig. Jeg kan ikke engang finde ud af at stoppe dårligt. Dårligt. Okay, jeg er den næste. Folken, for mange runder har jeg haft vundet. Vi har vundet et par stykker med tiden, ved jeg. Ja. Nej! Det er nej! Hvad? Hvordan rørte jeg den der? What? Ja, du er også den der kører frem og tilbage. Ja. Ja. Var det den eneste? Ja, der er ikke en til at blive? Nej, heldigvis ikke. Okay. Jeg er i ny farve. Lad os lige trække vejret. Okay, hvordan hopper du den her? Lad mig lige se, hvordan du gør den her. Hvad for en? Oh. Nå, du er dernede igen. Ja!
eller hvad? Eller hvor er du henne? Jeg var ved den mørkeblå, navy, darkland. What, så du var et step højere op end mig? Lol, har jeg kommet højere op end dig? Så du var kommet igennem den... Altså, jeg faldt ned nu. Den mørkegrå. Ja, den der dark edgelord. Ja, det værste er, jeg tabte ved den på den mest dumme måde. Dumme måde? Nej, den løgn, hvad? Oh my god, man hoppede op i... Jamen, hopper vi den der pæl? Ja, man hopper op i en pæl. Jeg hoppede direkte op i pælen og faldt ned. Den her kræver vildt meget tålmodighed. Hvad mener de med, at man kan klare den her på 3 minutter? Jeg skal da have maks en time, før jeg kan... Aha. Jeg er allerede forbi dig. Hej. Bare rolig, jeg løber efter dig. Ja, det gør jeg du bare. Jeg er lige hælende på dig, sis. Oh, det er min platform. Nej. Smut dig. Står dit navn på den? Ja, søde. Dit navn står i hvert fald heller ikke på den. Det... Jeg hader det her. Det er... Ej, kom nu. Helt ærligt. Vi bliver nødt til at gennemføre den bane. Bare én! Én! Det er altså lidt pinligt, hvis vi slet ikke gennemfører en eneste bane, søde. For real. Nej! Hvordan skal man gøre det der? Oh my god! Den der mørke grå der, ikke? Jeg faldt ned igen. Ej, det synes det her det er simpelthen for galt der. Det kan ikke passe, at vi ikke kan klare en eneste bane. Er vi blevet så dårlige? Er vi blevet så rustne? Eller er Tower of Hell bare blevet åndssvagt svært? Jeg tror, det hjælper, hvis jeg stikker tungen ud, mens jeg koncentrerer mig. Du skal lige en P-smiley. Colon P. Prøv at tænk, ikke? Er det her virkelig den første Tower of Hell-bane? Eller video? Hvor vi slet ikke klarer en eneste bane? Ja, okay, i starten! Havde jeg basically klaret den. Jeg så døren foran mig. Okay. Du nåede bare igen. Ja. Yeah. Du ved, så leger vi det. Ja, yeah, det gør vi. Okay, det værste er, kunne du ikke godt lige have nået ind, ikke? Fordi så havde det nemlig passet med, at vi faktisk havde gennemført en. Og så ville det ikke være en video, hvor vi så bagefter siger, vi kunne ikke finde ud af det. Præcis. Okay, der er en, der har gennemført nu. Nu er det gang 2 speed, så nu kan jeg ikke nå at gennemføre længere. Okay. Ja. Det er måske meget fint. Hvis I derude har lyst til at se mere Tower of Hell, så har vi en hel playliste fyldt med Tower of Hell-videoer. Og så håber vi bare, at I synes, det var super hyggeligt at se, at I også blev tortureret i Tower of Hell. Det håber vi i hvert fald, I synes. Ja, jeg håber, I synes, det var rigtig sjovt, fordi det synes vi ikke, det er. Hold op, men det var ikke sjovt at spille. Jeg hader, I anbefaler os det, men I er meget søde alligevel. Det her spil her, det er forfærdeligt. Det er virkelig og sjovt på samme tid. Yep. Det er forfærdeligt på en god måde. Det er forfærdeligt sjovt. Det er forfærdeligt nederen. Jeg faldt ned, og jeg var ærgerlig, jeg faldt ned ved TV'et. Det er forfærdeligt på en god måde. Prøv lige. Jeg faldt ned ved TV'et. Ej, prøv at se alle de baner, vi ikke skal gennemføre, fordi ved du hvad, vi er færdige for i dag. Jeg synes, vi bliver nødt til at sige farvel til. Det tror jeg også, vi bliver nødt til. Svæsk, er der noget? Er der ikke noget TV? Der er ikke noget TV. Okay, søde. Vi vil sige rigtig mange tak for at du var med. Husk at lægge et kæmpe stort like og subscribe til Robin Sam, så du går glip af vores videoer. Så vi vil bare sige rigtig, rigtig mange tak for at I så med. Og ja, bye bye.